Kløderøv. Du har jo ikke glemt at lege spise. Men hvad går min ryg? Glimmerslag. Den var giften helt til min cancersymptom. Laver du nu? Jeg bene afsted tog træt arbejde, mens du leger mosefuglen er klædedel. Kan du få at slå ind din pande med din flatte kæv? Dit hvad du nuser. Husk uansammensværgelse. Nej, ikke data også. Hvad som helst, bare ikke data. Det var din mor, som styrte mit valg, og jeg så det i sorg. Som om jeg ikke bliver med. Jeg giver den du dine datajord. Ty vær, Philip. Jeg har din mors testamente her. Læs 3. raden. Og til mindelsen, fejle krog, skænker kagel, kanselægger en dag bort fra min væg. De han forkender afvallig død. Kag og besindeligt, at han bringer der han befinder sig nu. Og kan du nu se med værdig til Mats? Den smaget sikkert væsig hårdt. Du aner ikke, hvor tror jeg på at behandle. Blev behandlet så her hver gang jeg er med det, hvilket er hver dag i 35 år nu. De årene kommer ej tilbaks. Her det tror brillet stakket æg. Gratis. Elskeling. Præcis her er førerlåseringen, som jeg har i min børs, før dritten blot klier. Ungefær som du. Du kan bare titte farvel til en land som alle andre. Du. Jeg siger dog dig. Før svind ud over mit liv, og tag din død med det. Kan lige bare vite en sag imellem jeg går. Lort kig dit fin. Ikke lidt kan. Gå. Tag vel hand om dig, min ven.